Nu. Velkommen til Muren og Bankmanden. Vi har fundet en det er en hvidvin. en BDV-vin fra Deutschland, fra Tyskland. En Spätlese fra 97. Så må vi se om, hvad bliver det. Det bliver 27 år, der har gjort ved den vin her. Skål. Dufter godt. Ja, smager lidt diesel. Det gør den nemlig. Det er fantastisk. Kæft, hvor smager den godt. Og så har vi jo indrettet et lille pølsebord. Ja, nu tror jeg, det skal vi jo have. Det er jo tirsdag, så ja, nemlig. der køber vi altid ostepølse Og vi og har- hvidvin. Og vi har ferie. Så ja. Men en skala fra 1 til 10. Hvad siger vi? Det er en 8, er det ikke det? Ej, jeg synes også, det er noget. Det er tæt på en 9, det her der. Ja. En 8,5, som man siger. Det er sådan, det bliver. Så 8,5 herfra. Yes. Møgne.